What up, boys? What up? Velkommen til bage. Velkommen til bage, hedder det. Ikke bare velkommen til, men velkommen tilbage til WWE 2K19-serien, hvor vi har lavet en wrestler, der hedder Fipin med blåt hår, som skammer folk fra Hvidersands. Somebody wanna explain to me what's going on here? Vi skal have en comeback-kamp. Welcome to the new reality of BCW. I BCW Wrestling. Because of all your online hype, we sold out our usual allotment of tickets a few days ago. But since I'm an entrepreneurial genius. I pulled some strings with the school principal, allowing us to move the show outside. Therefore, en udendørs, doubling our capacity. Udendørs wrestling kamp med endnu flere tilskuere. Cool. All right, good work. Og der skal jeg wrestle. But that's not all. See those fancy video cameras and that nice gentleman I was just speaking with? Og vi optager kampen. Yeah. For the first time ever, BCW will be live streaming our event around the world on pay-per-view. Wrestling for Twitch. So anyone who's not lucky enough to see Buzz in person can still watch him do his thing from the comfort of their homes for a small but fair fee. Yeah, til dem der ikke ved det, så det er sådan en underground wrestling afdeling. Og jeg arbejder mig op ad rangstigen. That's your new nickname. You know, because of all the social media buzz you're generating. Så han vil kalde mig Buzz. You'll get used to it. Jeg hedder Fipin, bitch. Ikke Buzz. It's all turning into chicken salad, my friend. Det ved jeg bare ikke helt. Om jeg har lyst til at være en kyllingsalat. Speaking of making things not crappy, have you seen Cole? I feel like I should talk to him before our match tonight. He's around here somewhere. And oh, by the way, your match with him tonight is now Falls Count Anywhere. Jesus. Thought you two could have some fun with all the extra space out here. Falls Count Anywhere, det betyder at man behøver ikke at pinne sin modstander. 1, 2, 3. Det behøver man ikke gøre i ringen. Man kan også gøre det uden for ringen, hvilket sige vi kan gøre det på asfalten og sådan noget, så det skal nok blive rigtig nasty. Sådan slå hovedet ned i stenen, det er altså godt. Podcast. An icon in the top left corner indicates that you have a new podcast available. Så kan man høre, hvad folks mening er om mig. Okay. Jeg bider på. His voice was the soundtrack for the biggest matches in Square Circle history. Det er for langt til, at jeg overhovedet gider at høre det, kan jeg faktisk allerede sige nu. So much for podcast. Hater Cole, som vi skulle wrestle mod. Lad os lige snakke med ham. Hør, hvordan han har det med vores kamp. There he is. Shit, han ligner en idiot. The man who drowned in his own rising tide. Come back to apologize to me for stealing my shot at WWE and immediately throwing it away? Look, I am not apologizing for anything. Okay. Mm-mm. All I want to say is that we don't need to have er det en camel toe? Backs, but jeg kan se. Baron is planning to do, en lille camel toe. The least we can do is have each other's respect. All right? So, are we good? Respect. Oh, yeah. We're so good. I thought I'd introduce you to my new character I'm trying out tonight. You remember how Matt Bloom didn't like Mr. CQ and decided to give you a tryout instead of me? Sure. Smart decision. I'm calling myself Black Hole Cole because I have an energy so intense, nothing can escape. Black Hole Cole, det lyder som et røvhul. Det er da latterligt. Oh, you don't like it? Ring name. Why? Ej, det er faktisk lidt fedt. Not a fan of masks these days. Jeg kan godt lide det lidt. You know, I find it really interesting that I was attacked by somebody wearing a mask, and next time I see you, you have a mask. Not to mention, you also had all the motivation in the world to do it. Vi blev overfaldet af en med en mask i sidste afsnit. It was me. So what are you gonna do about it? You better tell me the truth right now. It wasn't me. I had a match that night 300 miles away. I got the gas receipts to prove it. Killing, man. But I could have hired somebody to do it. What? It was a joke, man. Relax. Han er da bare en idiot om der. You're real funny. Real funny. Jeg glæder mig til. Vi skal wrestle mod ham der. Jesus, man. Jeg glæder mig til at whoop ham der. Says mother freaking ass. Det kommer til at blive godt. Vi skal helt sikkert bare go to match. Vi skal med at have gang i noget wrestling. Vi skal have brugt de her fancy moves, som vi har fået lavet. Til dem, der ikke så det, så i sidste video, der gennemgik vi lige nogle af de moves, som vores Fipin karakter har. Blandt andet finishing moves, som er dem, man afslutter kampen med. De stærkeste moves, man har. Vi fik lavet nogle ret sindssygt nogle. Så dem glæder jeg mig virkelig til, til at vi får lavet. Det skal nok blive veldig bra. Ja. Så er der været med gang i gaden. For sindssygt, at det er udendørs, vi skal kæmpe. Det kommer til at blive
nasty, hvis vi kommer til at vælte rundt på asfalt og sådan noget. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Fipin, baby. Alright. Hey, Triple H, I know you're watching. Impressed with what you see so far? Well, sorry, you had a shot at signing these two and you blew it. They're BCW for life now. Black hole. Det er ikke en særlig pæn mask, han har på, egentlig. Alright. Lad os køre. Lad os køre. Jeg har lyst til at whoop ham her's motherfucking ass. Vi skal have lavet nogle finishers på ham. Vi skal have vist alle vores fancy moves. Okay, jeg kommer til at bolde dig. Ah! You dead! You dead! Oh. se, hvad der foregår! I'm kicking his ass! Irish motherfucking whip. Ja tak. Boom! Kan vi egentlig gå herop? Kan vi gå herop? Det kan vi, det kan vi, det kan vi. Takes me back to the marathon. Kan vi gå her? Oh, nej, du skal blive derop, du skal blive derop, du skal blive derop. Gør noget, gør noget, gør noget. Boom! Ja tak, det her det går jo fantastisk, det går fantastisk. Stomp the shiznit out of him. What? Jeg er lige ved at kick ham, og så hopper han ud af ringen. Kom nu, gør noget. Gør noget. Hop ud. Gør noget. For those of you who are late to the party, God welcome to BCW's very first streaming pay-per-view. We're Buzz, that's counter. His name now, if yeah, you've been tak. Living under a rock, and Black Hole Cole, okay, are facing each other in a boom anywhere match. This is awesome. Okay, vi prøver lige at tælle ham her. En. Okay. Det gik ikke så godt. Crowd here for BCW tonight. This is by far the whoa. Hvad skete der der? Hvorfor hoppede jeg bare sådan ud i ingenting? Counter. Boom. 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 Det kører bare det her. What? Okay, counter, counter, counter. Auto reversal. Hold RT before an incoming attack is performed to reverse. No need to worry about the timing of it. Also cannot be used for major reversal. Jeg kan simpelthen auto-reversal. Det er sindssygt. Cole still feels like Buzz stole his WWE Jeebus. Opportunity. And now he's out for Jeebus. Revenge. He should also get revenge on whoever told him that new name was a good idea. Alright, så er vi udenfor her. Hvad står der? Når vi har en mission om, at vi skal få ham til gult health, og så skal vi strike ham at the entrance ramp. Hvor er den henne? Herude. Nå, det er sådan en mission, vi har. Just a reminder, this match is false count anywhere. Så får vi noget ekstra. In the general parking lot area. Damn. Så er vi ude ved bilerne. BCW is getting bigger, but we're not traffic controlled. Boom. Okay. Damn, man. Så gennemfører vi missionen. Not the principal's car. Uh-oh. Jesus. Det er den bil, vi bor i. That's not good. Whew. Get Cole to the south barrier and hit him with a strike. Okay, jeg prøver virkelig at komme op her. Men jeg er jo helt rød, fordi han har... Seriøst, lige siden jeg røg ind i den der bilrude, så er min HP bare blevet helt... Fuck, man. Jeg kan nærmest ikke gøre noget. Au. Jeg er helt rød. Altså, jeg er ildrød. Hvis han pinder mig nu, så taber jeg, tror jeg. Whew! Det var eddermame tæt på det der, man. Hold nu kæft, det var tæt på. As we didn't pay to have the street closed. BCW is getting bigger, but we're not traffic control big yet, okay? Kom nu, counter. Vi skal reverse det der shit. Der. Boom! Fedt, så reversal han. Sindssyg reversal han laver. Kom nu med noget counter. Vi får så mange tævle lige nu. Men også hver gang man bliver ramt her udenfor, så gør det bare så ondt, fordi det er asfalt. Så tager man endnu mere skade af. Det sutter virkelig ekstremt. Altså kommer vi nogen... Nej, vi taber. Øj, det var heldigt! Det var mega heldigt. Mega heldigt. Kom så. Vi er så smadret. Ej, vi er så smadret.
Hvorfor skulle han også kaste os ind i en bilrude? Det er da ikke en fed mission at gennemføre. Vi tager den op. Helt smadret. Hvordan skulle vi kunne gøre noget? Han smed os ind i en bilrude. Jesus. Jesus. Okay, vi har startet en ny kamp. Vi prøver bare igen. It's all good. Where are you, my friend? I will come running, and then I will say boom. I like you very much. Jeg ved, om det samme så sker igen her, når vi slår ham, at det er os, der bliver ramt af det der. Er det så akkurat det samme, der sker? Ja, det er det godt nok. Vi skal igennem den der bil der. Au. Det skal vi simpelthen. Vi skal have smadret hele vores HP ved at ryge ind i den her lortebil. Det er bare lidt op ad bakke. Okay, vi har faktisk smadret ham så meget, at vi stadigvæk er okay med. Okay, nu skal vi bare hurtigt væk herfra. Get Cole to the south barrier and hit him with a strike. Det må være hernede. Barrieren hernede. Kom så, Cole, din store idiot. Hello. What? Sikke en counter. Okay, strike. Der, kom så. Yeah, man. Nu gør vi noget sindssygt. Jeg kan mærke det, vi gør noget vanvittigt nu. En stol? Ja tak. Ah. Feel the pain, baby. Nu kører det, man kan mærke. Oh, Jesus Christ, man. Så laver han lige karate kick. Oh, nej. Okay, vi er ude. Det er alt sammen godt, vi er ude. Counter, please. Vi bliver nødt til at counter det her, ellers så får vi taber, hvis ikke vi counter det her. Okay, ind i ringen med os. Fint nok. Hvad vil han i ringen? Counter. Kom nu, please, counter. God damn it. Reversal, counter. Gør et eller andet. Fuck, man, vi får så mange tævle nu. Jeg tror, fik vi ikke reverset her? Vi gjorde det. Ja, tak. Okay, op med ham. Vi laver vores signature. Kom så, signature. Eller hvad? Hallo? Hvordan fanden? Boom! Knee to the face. Så I det? Så I, hvor lækkert det var? Vi kan pinde ham, men vi kan også være helt fræk. Og så gør et eller andet. Hvordan er nu, vi laver vores finisher? Det kan jeg huske. Okay, han ruller simpelthen ud af ringen. Stor clown, mand. Okay, fint nok. Han ruller ud af ringen. Ved du, hvad vi gør så? Så siger vi... Superstar Info. In-ring finisher. Triangle. Drop kick. Og han skal ind i hjørnet. Eller også så skal han være i. Vi skal have ham ind i hjørnet, kan jeg se. Vi skal simpelthen have ham ind i hjørnet. Hvordan kan han reverse hele tiden? Jeg hader ham der for sindssygt. Okay shit. Woo! Jesus. Jeg troede godt nok det var over der. Kom nu op med dig. Fip hin, gør noget. Ja tak. Ind i ringhjørnet. What? Get him. For those of you who are late to the party, welcome to BCW's very first streaming pay-per-view. We're Buzz. That's his name now. Okay, vi tager ham op igen. Jeg tror, vi kan lave det her. Signature. Boom! Knæ. Vi fik ham med knæet. Okay, op med ham. Og så ind i ringhjørnet, baby. Ind i ringhjørnet med ham. Eller bare derhen. Okay, det her, det er ikke godt. Jeg leger for meget. Jesus! Nej, vi skulle bare finish ham. Nu får vi tæv. Please, ikke finish os. Oh! Ja tak. Kom så ind i ringgørnet. Og så skal vi have en finisher! Vi får ham nu! Han er færdig! Do it! Åh, det er så sexet det der, mand. Det er så sexet. Ja, giv os det replay. Giv os det freaking replay. Hvor er det sexet. Ind i ringen. Kom så ind i ringen.
Hallo, kan du ikke gå ind i ringen, please? Pin ham. This takes me back to the marathon. Kom så. Down between Owen Schwartz and Mason. Fire, pin, baby! Ja, sgu da. Vanvittigt. Fire, pin, baby! Det var... Okay, det var ædermed med en vild kamp, det der. Jeg troede godt nok, vi... Jeg troede, vi skulle kæmpe den her for evigt. Prøv lige se det der. Knee to the face. Ej, han havde også nogle gode moves. Det var lige om. Han havde også nogle gode moves. Men vi fik ham til sidst, og så kigger vi lige ud her. 1, 2. Ingen gang to, mand. Ja, tak, mand. Endnu et knæ. Okay, det ramte ikke så skide godt, men det var stadigvæk rimelig hype. Ja, tak, mand. Boys and girls. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med på den her video. Jeg håber virkelig, I har nydt det. Jeg synes, det er for grinerne at optage de her wrestling videos. Så vi ses forhåbentlig i den næste video, hvor Fiepien... Ja, hvem ved, hvad der venter Fiepien, når vi i hvert fald vundet vores store kamp i det her underground show. Så jeg gør, at vi snart rykker op til the big main events. Det håber jeg i hvert fald. Og jeg håber også, vi ses i den næste video.